Prøv at se. Har lige set mine daller her. Jeg fandt sig vand fra siden af det. Jeg ser da fuldstændig ondt ud. Det blev altså lidt presset, når du så det ikke var med. Har du haft fyldt benzin over det? Vand i hovedet. Kæft, det sviger, mand. Jeg er bare lige i hovedet. Skal vi lige have nogle nærbilleder? Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Vi er rigtig glade for, at vi var med. Vi står helt ved dø, man. Han har bare stået ind i. Han skal bare stå, han ikke på for mig, ja, det peber det er. Nej, shit, mand. Du kan godt selv komme ud, ikke? Det er ikke rigtigt. Vi ses godt 5. Ja. Og kæft, det sviger i øjnene. Ja. Og i næse er der. Det er lidt været lukket for vand derinde. Det er ikke så godt. Det skulle være i øjnene. Skal du have en skønne, eller hvad? Ja, tak. Kan du bare... Tyr det. Siger du? Det er du, eller hvad? Øj, ja. Kan du lidt hjælpe? Jeg kan slet ikke komme fri. Jeg har prøvet. Åh. Nej, shit, mand. Ah! Jeg tror, vi henter træneren. Ja. Aue! Jeg kan slet ikke se noget. Ja, hvor skal jeg tørre mig hen der? I græs. En stor græs, den her. Jeg kan slet ikke se noget. Du har lukket øjnene. Ja, det sviger jo fuldstændig sindssygt. Balle! Han er for mig. Han vil. Det er ikke en stor balle, det lige kan tage med vand i. Så kan du da bare i dig i det. Jeg tror bare, den der balle der, den kommer an med, ikke? Jo. Så kan han døbe hovedet. Ej.
øjne, det siger bare. Ej, det er for det er peber. Ja. Det sætter øjne ned sådan noget. Hold da kæft, mand. Ej, det sviger, mand. Ej, det går det godt nok. Det ryger lidt af. Jeg bliver nødt til at blive gift med det. Hvad fanden er der galt med det sviger? Jeg er glad, at jeg skal have. Hvad? Jeg skal have heldigvis. Nej, du kan vinde, ikke? Det kan ikke noget. Så. Så hvad? Bare kanel en gang, det var sådan rimelig træls. Det her, det er nogle andre råber. Det er ikke godt.